Seven Wonders er et strategispil, hvor hver spiller leder en af antikkens berømte byer. Man kan være 3-7 spillere, og det tager omtrent en halv time at spille. Lad os se på, hvordan man spiller Seven Wonders. Spillet går ud på at øge sin produktion af ressourcer samt sin militærstyrke, imens man tjener point. Og det gør man ved at købe de rigtige kort, før alle spillere sender deres kort videre i urets retning. I æsken finder du spilleplader, mønter, konfliktbrikker og kort. Spillet foregår over 3 aldre, og der er en bunke kort per alder. Lad os starte med at se på kortene fra alder 1. Hvis I kigger hernede, kan I se, at der står 3+. Det betyder, at man skal bruge kortet, hvis man er 3 eller flere spillere. Jeg sætter det her spil op til at være 3 spillere, så jeg skal kun bruge de kort, hvor der står 3+, og så sorterer jeg alle dem, hvor der står 4, 5, 6 og 7+, fra. Det her kort skal jeg eksempelvis ikke bruge. Bagefter gør jeg det samme med de 2 andre bunker, og til sidst går jeg igennem alle 3 kortene en ekstra gang. De har nemlig alle de lilla kort her, og dem skal man kun bruge så mange af, som man er af spillere plus 2. Altså vi er 3 spillere, så vi skal i alt bruge 5 kort, 3+2. De skal vælges tilfældigt, så jeg blander kortene, trækker 5, som jeg så lægger ned til de kort, jeg spiller med, og så ryger resten tilbage i æsken. Nu skal alle spillerne have en spilleplade, og pladerne her de har en lys og en mørk side. Hver spiller må selv vælge, hvilken en side de vil spille med, men den lyse side er simplest, så hvis man er nybegynder, vil jeg anbefale, at man starter med den. Alle spillerne lægger deres plade foran sig, og så placeres kortene herinde i midten, og til sidst laver man så en bank med mønter og en bank med konfliktbrikker. Nu skal alle spillerne have 3 mønter, og så er I klar til at spille. Spillet forløber over 3 runder, og hver runde starter med, at man tager kortene fra den givne runde og deler ud imellem alle spillerne. Så har de 7 kort hver. Så kigger alle spillerne på deres kort og vælger et, de vil beholde, som de ligger foran sig med forsiden nedad, og sender så resten af deres kort videre. Når alle er klar, vender spillerne samtidig det kort, de valgte om, og tilføjer det til deres by. Så samler alle spillerne den nye bunke kort op og vælger et, som de vil beholde, og sådan fortsætter spillet indtil hver spiller kun har 2 kort tilbage på hånden. Igen skal man vælge et, som man ligger foran sig med forsiden nedad, men det aller sidste kort skal ikke sendes videre til næste spiller, men det skal i stedet få smides herud i en brugt bunke. I slutningen af hver alder går alle spillere i krig med sine 2 naboer og sammenligner, hvor mange militærsymboler de har. Man får et minuspoint, når man kæmper imod en, som har mere militær, end man selv har, og så tjener man henholdsvis 1, 3 og 5 pluspoint for de kampe, man vinder i alder 1, 2 og 3. Så eksempelvis så går Lars og Philip i krig her. Philip har 0 militær, og Lars har 2, så Philip får et minuspoint, og Lars får et plus. Sådan kæmper alle spillere mod deres 2 naboer og får enten plus eller minuspoint, medmindre de har lige meget militær, så sker der ikke noget, når de kæmper. Nu er runde 1 helt slut, og så skal kortene til runde 2 deles ud, og så spiller man ellers bare runde 2 og 3 på præcis samme måde som runde 1. Lad os se nærmere på, hvordan man køber kort og tilføjer dem til sin by. Så prisen på et kort står lige her. Det her kort koster eksempelvis et træ. Så for nu at købe kortet, så skal jeg derfor allerede producere et træ, og det betyder bare, at jeg allerede skal have et træsymbol i min by. Og det har jeg hernede, så jeg kan godt bare tilføje kortet til min by. Du mister ikke ressourcer, når du bruger dem, men du kan heller ikke spare dem op. Hver tur har du bare en ressource tilgængelig for hvert ressourcesymbol, der er i din by. De symboler hernede tæller ikke med, før man har bygget nogle stadier af sit vidunder. Det ser vi lidt på senere. Så her i starten er det eneste, jeg producerer, altså et træ. Mønter fungerer anderledes end de andre ressourcer. Dem har man som kontanter, og dem mister man, når man bruger dem. Så hvis jeg vil købe det her kort, skal jeg betale en mønt til banken, og nu har jeg så en mønt mindre. Hvis man mangler en ressource for at købe et kort, så kan man købe det af en af sine 2 naboer for 2 mønter, hvis altså naboen producerer den ressource, du mangler. Jeg mangler eksempelvis et pergament for at købe det her kort, men det kan jeg se min nabo her producere, så nu lægger jeg 2 mønter herover, og så kan jeg godt købe kortet. Og nu sagde jeg lige før, at hvert symbol kun producerer én ressource hver tur, men min sidemand her kan altså godt bruge sit pergament også. Det forsvinder ikke, bare fordi jeg har købt et. Det her kort er gratis, så det kan jeg tilføje til min by, uanset hvilke symboler og hvor mange penge jeg har. Nogle kort har et symbol ved siden af deres pris. Det betyder, at hvis du allerede har et andet kort, som har samme symbol heroppe, så kan du nu købe det nye kort gratis, selv hvis du ikke producerer de ressourcer, det koster. Så lige nu kan jeg godt købe det nye kort her, selvom jeg ikke producerer de nødvendige ressourcer, fordi kortet har et bogsymbol ved siden af sin pris, og jeg har allerede købt et andet kort, som har et bogsymbol her. Man må i øvrigt ikke købe 2 kort, der har samme navn. Okay, så nu har vi styr på, hvordan man køber kort, så lad os se nærmere på, hvad de rent faktisk gør.
De brune kort producerer råvarer. Den her producerer en sten hver tur, den her producerer to sten, og den her producerer enten et træ eller en sten. Det vælger jeg selv. Selv hvis jeg nu vælger, at den skal producere et træ i en tur, så kan min nabo stadigvæk godt købe en sten på kortet for 2 guld. De grå kort producerer håndværksvarer, og altid kun én ressource hver tur. De røde kort giver 1, 2 eller 3 militærsymboler. De gule kort kan gøre lidt af hvert. De her producerer en valgfri råvare hver tur. De her producerer en valgfri håndværksvare. Det her gør, at det kun koster 1 guld at købe de viste ressourcer fra en eller begge af sine naboer, afhængigt af pilene her. De her giver med det samme 5 guld fra banken. De her giver 1 eller 2 mønter fra banken for hvert brune eller grå kort, du og dine naboer til sammen har købt. De her giver 1, 2 eller 3 mønter og 1 eller 2 point for hvert kort i den viste farve, du selv har. Her er dine naboer ligegyldige, fordi der ikke er nogen pile på kortene. Og de her, de giver 3 mønter og 1 point for hvert stadie af dit vidunder, du har bygget. Og det ser vi som sagt på lidt senere. De lilla i kort giver alle samme point, men på lidt forskellige måder. De her, de giver 1 point for hvert stadie af jeres vidunder, du og din sidemand i alt har bygget. De her, de giver 7 point, hvis du selv har bygget alle stadier i dit vidunder. De her, de giver 1 eller 2 point for hvert kort i den viste farve, dine to sidemænd har til sammen. De her, de giver 1 point for hvert brune, grå og lilla kort, du selv har. Og endelig er det de her kort, som der giver dig et valgfrit af de her 3 symboler. Og de symboler, de er relevante, når vi nu kigger på de grønne kort. For alle de grønne kort har bare et af de her symboler på sig. Til sidst, når man tæller point, så fungerer det sådan, at man får 7 point for hvert sæt, man har af alle 3 symboler. Og i tillæg, så giver hver enkelt symboltype flere point, jo flere kort man har med symbolet på. Til sidst har vi de blå kort, som bare giver det antal point, som der står på dem. Det var alle kortene, men i stedet for at købe et kort, kan man også bruge turen på at sælge et kort til banken for 3 mønter, eller på at bygge et stadie af sit vidunder. Når man bygger på sit vidunder, så lægger man et kort hernede og betaler prisen her, og så fungerer det ellers bare som om man havde købt et kort, der havde den her effekt. De fleste vidunder giver sig selv, når man kender kortene, men jeg går lige hurtigt hen over dem, som er lidt mere mærkelige. Det her stadie, det gør, at man må bygge det første kort i hver farve gratis, så hvis jeg kun har købt et rødt, blåt og brunt kort indtil videre, så er det næste lilla, gule, grønne og grå kort, jeg køber, gratis. Det her stadie gør, at det første kort, man køber i hver alder er gratis, og det her det gør, at det sidste, man køber i hver alder er gratis. Når du har bygget et af de her stadier, må du bagefter gå igennem brugtbunken, tage et valgfrit kort og bygge det gratis. Og endelig er det her stadie lidt specielt, fordi normalt når man sidder med 2 kort på hånden til sidst, så køber man jo det ene og smider det andet i en brugtbunke. Men når du har bygget det her stadie, så må du købe begge kortene i stedet for at smide det ene væk. Kortene er ikke gratis, så du skal kunne betale for dem, men dine ressourcer bliver fornyet imellem hvert køb. Når den tredje alder er slut, og man har afviklet den sidste krig, så skal man tælle point, og her bruger man den lille blok, som følger med spillet. Den fungerer lidt som en Yahtzee-blok, altså øverst skriver man initialerne til hver spiller, og nederst skriver man så, hvor mange point spilleren har tjent i de forskellige kategorier. Og så allernederst kan man skrive den totale sum. Lad os gennemgå et eksempel, hvor spillet er slut, og min by ser sådan her ud. Den røde rubrik står for krig, så nu kigger jeg på de her pointbrikker, jeg har fået i løbet af de 3 krige. Jeg har fået 16 plus og 2 minus, så det vil sige, at jeg har 14 plus point i alt, så det skriver jeg her. Så får man 1 point for hver tredje mønt, man har. Jeg har i alt 11 mønter, så det bliver til 3 point. Her tjekker man, om spilleren har tjent point ved at bygge sine vidunder, og her har jeg tjent 10 point. Her tæller man point fra blå kort, hvor jeg har tjent 16. Jeg har ikke nogen point fra gule kort, og heller ikke nogen fra lilla kort, men jeg har point fra grønne kort. Først har jeg 7 point for at have et fuldt sæt. Så har jeg 1 point for at have en rune, 1 point for at have et instrument, og 1 point for at have et tandhjul. Det vil sige, at jeg alt har 10 point for de grønne kort, og det vil sige, at jeg alt har tjent 53 point. Den spiller, som har flest point til sidst, vinder spillet. Og hvis det står uafgjort, så vinder den spiller, som har flest mønter. En lille note her om Seven Wonders, det er, at når nu alle sidder med kort på hånden, og de så skal købe det ene kort, så skal man huske, at alle køber deres ene kort samtidig. Så hvis spilleren til højre for mig køber en af mine ressourcer for 2 mønter, så kan jeg ikke bruge de 2 mønter til at købe mit ene kort, fordi igen vi køber dem samtidig. Den her mekanik, som man kalder det, hvor vi alle sammen sidder med nogle kort på hånden, beholder et og sender resten videre, det kalder man en drafting-mekanik i brætspil. Og det er en meget populær måde at spille brætspil på, det er et element, som optræder i mange andre spil. Hvis I vil prøve et andet spil, der har den her mekanik, så vil jeg anbefale, at I prøver at spille Sushi Go. Hvis derimod det, I godt kan lide ved Seven Wonders, det er måden, man handler på, hvor man ligesom køber nogle kort, der giver en form for rabat, når man skal købe andre kort, så vil jeg anbefale, at I prøver at spille Splendor. De er begge to nogle rigtig sjove spil, og vi har lavet film, der kan hjælpe jer i gang med begge to.
Husk i øvrigt, at du kan subscribe til vores kanal, hvis du vil følge med i de næste film, vi kommer med. Vi ses!